Hej drenge. Hej. Hej. I har her de sidste 4 dage været på Boldtalent Camp her, som har været afholdt i Køge med træning på Køge Stadion, eller ved Køge Stadion, og med overnatning over på Køge Vandrehjem. Hvorfor har I valgt at komme på camp her i sommerferien? Jeg valgte at komme her for at få trænet min fodbold og få gjort mig bedre. Jeg var her sidste år, det var en vildt god træning, så der var inspiration derfra. Super. Hvad med dig, Frederik? Jeg var her også sidste år, så det var fordi, der ville være en fed oplevelse, og jeg synes, træning det er rigtig god, så man lærer i hvert fald noget nyt af den. Ja, hvad med dig, Mads? Du er jo ny her på campen, det er første gang, du er her. Jeg kommer for at træne og spille fodbold, og så for at blive bedre selv, og så for at få bedre teknik. Ja. Hvad vil I gerne være, når I bliver store? Professionel fodboldspiller. Ja. Professionel fodbold. Og har vi snakket lidt her på campen om nogle af de ting, der skal til for at blive professionel fodboldspiller? Ja. Hvad, kan I nævne nogle af de ting, vi har snakket om? Ens kost er meget vigtig, og ens hvile. Og ens selvtræning, den er rigtig vigtig for en selv. Ja. Nu siger du selvtræning, Frederik. Er det noget, vi har gjort meget af her på campen? Ja, det synes jeg. Med at vi selv skulle prøve at komme lidt i gang med det selv, i stedet for at træneren hele tiden skulle komme ind og rette, så skulle vi bare selv prøve at gå i gang med det. Ja. Det synes jeg er virkelig fint med. Vi har prøvet at opstille nogle øvelser, som I kunne tage med hjem og træne med selv. Selvfølgelig kræver det, at I har nogle kejler eller nogle andre ting, I kan bruge som kejler og nogle bolde til at arbejde med. Men det har selvfølgelig været tanken, at de skulle have nogle ting hjem, så I kunne træne selv. Ja. Hvad har I lært her på campen? Så mange ting. Der er blandt andet første berøring. Ja. Har jeg meget af. Ja. Og bevægelse i spillet. Ja. Og boldrytme. Ja. Det er meget vigtigt i kampen. Ja. Mads? Så jeg bare noget, altså selvtræning, det var også lært, men nogle hurtigere fødder har vi også. Ja. Ja. Og vendinger, altså afleveringer, jonglering. Masse ting. Hvordan har det været at være samlet her med andre fodboldspillere, holdkammerater og spillere fra andre klubber? Hvordan har det været at være sammen 4 dage her, hvor man har haft 3 overnatninger og 4 dage med nu 7 træningspladser og en forestående afslutning? Hvordan har det været? Det var fedt at møde nogle nye og træne meget. Ja, jeg synes også, det har været rigtig fedt at i hvert fald også møde nogle nye nogen. Ja. Og så også se, hvordan vi spiller for os og andre klubber, så man ved, hvad man skal opnå. Ja. Jeg synes også det samme, men jeg synes også, det er meget fedt, at der er nogen, der er ældre end en selv, fordi så lærer man ligesom mere, fordi man får mere modstand end nogen, der er ældre end sig selv. Ja. Ja. Kan jeg forvente, at I kunne tænke at komme på camp igen næste år? Ja, 100%. Ja. Hvis I skulle give et godt råd til dem, som der sidder og ser den her video af, hvor I står og fortæller lidt om campen, hvad er det så, I vil fortælle dem omkring, hvorfor skal de vælge at komme på camp hos os næste år? De skal vælge at komme på camp for at have drømmen at blive fodboldspiller, eller i hvert fald prøve at komme så langt som overhovedet muligt de kan, for at blive den her professionelle fodboldspiller. Altså også at lære noget, som andre ikke lærer. Noget med boldrytme, det giver rigtig godt på fodbold, og det kommer andre til at lære på andre camp. Okay. For at blive bedre. For at blive bedre? Ja, det synes jeg er et rigtig, rigtig godt ord. For at blive bedre og for at have nogle gode oplevelser. Så jeg synes, I rammer rigtig godt. Drenge, I skal have rigtig meget tak for, at I har lyst til at fortælle lidt om campen her, og det har været super. Så tak for det, og lad os håbe, vi slutter dagen af med nogle fantastiske konkurrencer her. Ja, tak for det, drenge. Det var så lidt.